Fejl på New Holland CX780 vil ikke køre i gear 1 og 2. Det der sker, det er, at når vi prøver at skifte gear nede på kontakten, så kan du se heroppe, at den prøver at vælge. Det er en fejl. Så får du så en fejlkode, der hedder E0171-06, og den fortæller dig, at din elaktuator, den elmotor, der sidder nede på gearkassen, der rent faktisk skifter gear, at den er kortsluttet til stil. Men den kan du rimelig meget udelukke, den fejlkode. Sagtens skifte op i 3. Og du kan også sagtens skifte op i 4. Efter det, så prøvede vi at måle ohm igennem ledningen på portionssensoren for at se, om der var en for høj modstand, som der kunne ændre på signalet. Men de både i ledningen til gear 1 og ledningen til gear 2, der var 0 til 0,1 ohm, så det var rimelig godt. Det vi nu allerede var dernede, så kunne vi lige så godt måle ind i stikket til positionskontakten for at se, bare for at prøve, og der målte vi 0,4 ohm af 2 ledninger, der går ved siden af hinanden, så burde de ikke røre hinanden. Og vi målte selvfølgelig med stik X0 23 X sat på. Når du vælger gear 2 oppe i kabinen, begynder omskiftermotor og positionskontakten nede ved gearkassen at dreje. I det her positionskontakten rammer gear 2, øges modstanden mellem ben 3 og ben 6. Og det gør den, fordi at så øger den også spændingssignalet op til modulet. Men på grund af kortslutningen, så tager spændingen den nemmere vej gennem ben 2 til ben 6. Derved kommer vores signalspænding aldrig over 5,6 volt, og controlleren får aldrig at vide, at den er i gear 2. Efter det fortsætter positionskontakten til gear 1. Her er det samme gældende, at spændingen tager den nemmeste vej til stil, og controlleren ved ikke, at den er i gear 1. Den fortsætter dog blot til gear 1, for her er der et mekanisk stop. Og det ligger som ikke aktiveret lige nu. Det passer meget godt. I det vi så sætter den over på nummer 2, så stiger den lidt, og så den kan ikke rigtig finde ud af det. Og så er den melder fejlen. Men fordi den kommer aldrig op på de her, den kommer aldrig over 5,6. Så det potentiometer, der sidder hernede, det fortæller aldrig computeren, at den står i gear.